Ideen til et energivenligt feriehus, bygget af moduler, har bragt arkitekten Asger Storbæk Poulsen til OL i London. Her skal han udstille en 50 kvadratmeter stor model af sit hus, og lige nu er han ved at finpudse de sidste detaljer. Ja, som er den sort. Det er jo en unik branding-situation lige pludselig at stå i. Man har TV2, der sender fra en husbåd lige ved siden af, og så kan vi dumpe det her sommerhus fyldt med dansk design, lige fra BO til gode keramiske formgiver, der har små gallerier rundt omkring. Og det kan vi komme, og det kan vi folde ud ind midt i denne kæmpe store OL-event. Opgaven med at færdigudvikle og fremstille en udstillingsmodel af huset med kort varsel, var en udfordring, som blev løst blandt andet gennem et innovationstjek fra innovationsagenterne. Det har givet en enorm boost, ikke? Og det har ligesom gjort, at man med rank ryg kan gå ud og sige til nogle samarbejdspartnere, hør her, der er nogen, der tror på det her projekt, og det er bare med at arbejde sammen. Og det har åbnet en masse døre, som vi ikke kunne have åbnet, eller have fået åbnet uden, eller det har taget meget længere tid at få dem åbnet, ikke? Så det er alt lige fra Michael Fogh, tømmermesteren, som er ansvarlig for alt det her, til alle de firmaer, som har stillet materialer og produkter til rådighed for os i udviklingsforløbet. I løbet af 2013 skal modellen udstilles i både Tyskland og Norge. Erfaringerne fra udstillingsmodellen skal bruges til den endelige udvikling af et energivenligt feriehuskoncept. Det vi alle sammen gerne vil med projektet, det er at være med til at udvikle det ultimative passivhus, som kan produceres dels til en meget lavere pris, end passivhus kan blive produceret til i dag, men i virkeligheden også til samme pris som konventionelle huse. Det eneste fornuftige, det er at satse på passivhus, ikke? Fordi der ved du, at du har en lidt højere ydelse, men den stiger ikke, hvorimod hvis du køber konventionelt hus, så har du måske en lavere ydelse, men du ved bare en ting, at det er din udgift til opvarmning og til energiforbrug, det vil stige på sigt.